Jeg vil fortælle lidt om den kernefysiske skrivemåde og om isotopkortet. Vi starter lige her med det periodiske system, hvor vi har alle vores grundstoffer skrevet op. Og hver grundstof figurerer en gang i det periodiske system. Vi har for eksempel americium her, som har grundstof nummer 95, som betyder, at den har 95 protoner. Og så har den i gennemsnit atomvægt 243 unit. Og grunden til, at det er en gennemsnitsvægt, det er, at der findes jo forskellige isotoper, forskellige udgaver af americiumatomet. Og for at man ligesom kan skelne mellem de forskellige isotoper, så har man den kernefysiske skrivemåde. Her, der har vi americium. Der står jo 95, fordi den har 95 protoner. Men som jeg sagde, så findes der forskellige isotoper, forskellige udgaver af atomet. Og den, som jeg har valgt at skrive op her, det er den, der hedder 241. Man kunne sige americium 241. I det her tilfælde, så betyder 241, det betyder nukleontallet, altså hvor mange nukleoner der er i kernen. Og nukleoner, det er jo en samlet betegnelse for protoner og neutroner. Så americium 241 har altså tilsammen 241 protoner og neutroner i kernen. Og 95, det angav så antallet af protoner. Der mangler en parentes. Som også kaldes atomnummeret. Det vil sige, hvis vi siger 241 minus 95, så får vi 146. Og så ved vi, at fra 95 og op til 241, der må resten jo være neutroner. Alle de her forskellige udgaver, alle de her forskellige isotoper af de forskellige atomer, det findes i en isotoptabel. Og her der har vi et eksempel på et udsnit af en isotoptabel. Og der kan vi se, at americium, det er faktisk lige præcis den sidste, det største atom, der er med i den her isotoptabel. Hvis jeg lige zoomer lidt ud her, så kan vi se, at de forskellige atomer, de findes hen vandret. Det vil sige, americium, som vi havde heroppe, hele den her vandrette række, det er forskellige isotoper af americium. Og så der står et tal herude ved siden af. 95 står der, det var antallet af protoner. Så antallet af protoner, det er 95, og det her det er så alle sammen americium-isotoper. Jo flere neutroner det har, jo længere hen kommer man. Så hvis vi lige zoomer lidt ind her, så kan vi se, at der står 232 først. Det vil sige, at den har 232 nukleoner, kernepartikler, og at fra 95 op til 232, der er det altså neutroner. Så findes der ikke nogen isotop, der hedder 233, til gengæld så er der en isotop, der hedder 234, og det betyder så, at fra 95 og op til 234, det er neutroner, fordi den har selvfølgelig også 95 protoner, som alle americium-isotoper har. Når vi zoomer lidt ud, så kan vi se, at det her det er i den øvre del af isotoptabellen. De forskellige farver de dækker over, hvilken form for henfald de forskellige isotoper har. De sorte, det er stabile stoffer. Det vil altså sige ikke radioaktive isotoper. De blå, de har beta-henfald, de gule har alfa-henfald, og de pink har beta-plus-henfald. Man kan bruge det her isotopkort til at bestemme et stofs henfaldsrække. Og jeg tror lige at hoppe over på computeren, fordi der har vi nemlig et isotopkort, hvor vi faktisk har mulighed for at se alle isotoper. Herover der kan man se, hvor stort isotopkortet i virkeligheden er. Men det man kan gøre, det er jo så, at man kan flytte zoom, og så flytte det hen til et stof, man gerne vil kigge på. Lige før der kiggede vi på americium 241, den har jeg lige trykket på her. Og når man trykker på den, så kommer der sådan et lille felt op herover, hvor man kan se, at stoffet, at AM står for americium, og der står 241, fordi den har 241 nukleoner, 95 protoner. Så hernede under, der kan man se, hvilken type henfald den har. Den er jo gul. Det her det er selvfølgelig lidt anderledes end det andet isotopkort. For her de sorte, det er stadig de stabile, men her der er det er også de gule, der er alfa, og beta plus, altså rød her i stedet for pink, og beta minus er blå.
Der hænger også, vi har et gammelt isotopkort over i fysiklokalet, der er det nogle andre farver, der er brugt. Så det skal man lige op og holde øje med, hvilke farver, der står for hvilke henfald. Men vi kan se, at americium har alfa-henfald, og faktisk også gamma. Man kan se halveringstiden. Halveringstiden, det er jo den tid, som det tager, før en mængde af et stof er halveret. Det vil sige, hvis man forestillede sig, at man havde 100 americium 241 atomer, så når der var gået 432,6 år, så ville der være 50 af de her americium 241 atomer tilbage, og de andre ville være henfaldet til et andet grundstof. Det kommer jeg ind på lige om lidt. Så forekomsten, det er så, hvor meget der sådan findes. Og man kan se, at americium 241 er ikke naturligt forekommende. I hvert fald, den har jo også nummer 95, så den er en af de grundstoffer, som skal skabes kunstigt. Så kan vi se massen. Massen, det er jo atomvægten. Og vi kunne se over på det periodiske system, at americium i gennemsnit vejer 243. Og den her, lige præcis den her isotop vejer så kun 241,0 bla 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 unit. Yes. Den måde, man kan bruge et isotopkort til at læse i, det er, at man kan for eksempel aflæse henfaldsrækker. Og der smutter jeg lige ned til radon. Der. Lad os tage radon 220. Her. Eller radium. Nej, det er også fordi, det er faktisk, det var den her, jeg ville snakke om. Der var den. Radon 220, det var den, jeg ville finde. Radon 220, der kan vi se 220 nukleoner, 86 protoner. Den er altså naturligt forekommende, selvom der står 0%, men den findes jo så bare i en meget lille mængde ude i naturen. Den har alfa-henfald og gamma. Den har en meget kort halveringstid. Når den har en meget kort halveringstid på, i det her tilfælde 55,8 sekunder, så betyder det, at det er et stærkt radioaktivt stof. Altså en kort halveringstid, så er det et stærkt radioaktivt stof, og hvis det har en lang halveringstid, så er det ikke lige så stærkt radioaktivt. Og så kan vi selvfølgelig også se atomvægten her. Men den måde, vi så kan bruge isotopkortet, det er, at når vi ved, at den har alfa-henfald, så ved vi, at der forekommer en grundstofændring. Og det her med de forskellige henfaldstyper, det kan I jo se om i en anden video, så lige nu her der fokuserer jeg bare på, hvilke grundstofændringer der sker ved de forskellige henfald. Ved alfa-henfald, der sker der det, at det her atom, det udsender 2 protoner. Derfor går jeg lige 2 ned. Og udover at udsende 2 protoner, så udsender den også 2 neutroner. Den udsender jo det, som vi kender som en heliumkerne. Det vil sige, at når den har udsendt en alfa-partikel, så er der sket en grundstofændring til polonium. Og polonium er også gul og har alfa- og gamma-henfald, så derfor kan vi gøre det samme med den. Den mister 2 protoner, den mister 2 neutroner, så er den blevet til bly. Nu er vi så pludselig nede i et blå felt, og et blå felt det var beta-. Beta-henfald det består i, at der er en neutron fra kernen, der splittes op, det vil sige, at man mister en neutron. Men til gengæld så omdannes den proton til en elektron og en proton. Og det vil sige, at protonen den bliver inde i atomet. Det vil sige, at det her atom har faktisk pludselig en proton mere, og derfor hopper vi en op. Så kommer vi op på, læg mærke til, at den har 212 nukleoner. Så hopper vi herop, så er vi oppe på bismut, og bismut har også 212 nukleoner, ligesom bly havde. Men hvor den bly-isotop, vi kiggede på lige før, kun havde 82 protoner, så har bismut altså 83 protoner, fordi at den ene neutron blev lavet om til en proton. Og bismut har også beta-henfald, det vil sige, at man tager en neutron, derfor hopper jeg ind til venstre. Den neutron bliver lavet om til en proton, derfor hopper jeg en op. Så nu er vi på polonium. Polonium har alfa-henfald, det vil sige, at den udsender 2 protoner. Vi hopper 2 ned, og den udsender 2 neutroner, så hopper vi 2 til venstre. Når vi gør det, så lander vi på bly 208. Og den er sort, det vil sige, at den er stabil. Det vil sige, at hvis vi kigger på henfald, så står der ingenting, fordi den henfalder ikke. Den er ganske stabil. Og den har den jo heller ikke nogen halveringstid og så videre.
Det her, det var altså en henfaldsrække. Det var, at man kunne følge fra, vi har radon 220, og hvordan dens henfaldsrække så er. Hvis man lige kiggede på radon igen, som vi startede hos, så kunne vi se, at der var både et alfa og et gamma-tegn. Det er sådan, at når et atom har udsendt en alfa-partikel, det vil sige sine 2 protoner og de 2 neutroner, jamen så er sammensætningen i kernepartikler jo ændret. Og det kan gøre, at den ved lige at flytte en lille smule rundt i kernen, så kan den spare noget energi. I det, at den sådan ligesom rykker rundt på sine kernepartikler, sine nukleoner, så kan den lille mængde energi, der er til overs, den kan frigives. Og det gør den altså som en gamma-partikel. Så i rigtig mange tilfælde, når man klikker på et stof med alfa-indfald, så vil der også være et lille gamma-tegn. Og det er altså fordi, at når den har udsendt en partikel, jamen så kan den optimere sin sammensætning ved lige at lukke en lille mængde energi ud, som den ikke har brug for længere. Det samme vil man nu også se ved beta-. Nu skal vi lige se, om vi er heldige, at den jeg klikker på her for eksempel. Ja, det var heldigt. Den her, den har både beta- og gamma. Det vil sige, når den her bismut har taget en neutron og lavet om til en proton, og så sender elektronen afsted, jamen så kan den ligesom omorganisere sig og give slip på en lille mængde energi, og den lille mængde energi, den giver slip på, bliver så udsendt som en gamma-partikel, altså en foton. Jeps. Det var det.